Halløj og velkommen til den her video, som bliver en genbrugshaul. Det hedder et genbrugshaul. Og det er simpelthen et problem, jeg har haft i hele min tid på YouTube, at jeg vil bare have, at det skal hedde en haul og ikke et haul. Men det er altså et haul, så ja, yeah, well, vi er tilbage til, at jeg bare laver mine egne regler inden for grammatik, as usual. Jeg spurgte for noget tid siden på min blog, hvad I godt kunne tænke jer at se, og hvad I egentlig godt kan lide ved det, jeg laver, fordi jeg har været sådan lidt i vildred med hele min tilstedeværelse her på the social media. Så jeg skulle ikke rigtig lige sådan kunne finde ud af, hvor jeg var henne af, og hvad jeg havde lyst til. Men endelig har jeg fået lysten tilbage til at producere noget materiale. Jeg har i hvert fald lyst til at lave en hel masse, og derfor så var det rigtig fint at få at vide, hvad I egentlig godt kunne tænke jer at se. Og der blev nævnt en hel masse ting omhandlende genbrugsshopping, og hvad jeg finder, og hvilke genbrug jeg går i, og bum, bum. Jeg har faktisk lavet en liste over Odenses bedste genbruger inde på min blog, så den kan I finde linket til hernede i beskrivelsesboksen. Men for den her videos vedkommende, så bliver det en haul med det, som jeg har købt i genbrugsbutikker på loppemarkedet og krammermarkedet osv. I august måned ish. Jeg har købt en lille gyngehest, som jeg fandt i en genbrugsbutik her i Odense. Jeg tror ikke, at den nødvendigvis er sådan en ægte vintage noget som helst. Måske det lidt mest af bare noget fra 10'er eller et eller andet, men den ser faktisk lidt halvgammel ud, synes jeg, og jeg fik den for 35 kroner. Og normalt er jeg ikke så meget til det der børnelegetøj og sådan noget i min indretning, selvom at den stil kan jeg godt se, altså sådan gammeldags trommer og sådan lidt julepynts-agtig gammeldags noget. Det synes jeg er meget sjovt, men det er ikke noget, jeg normalt bruger i min egen indretning. Men jeg synes alligevel, at den her den var fin til at have stående som sådan et stykke pynt i en vindueskarm eller ovenpå et skab eller en kommode eller et eller andet. Så har jeg fundet noget, som jeg har ledt efter i rigtig lang tid. Nemlig en vaskeægte, meget, meget gammel hattekasse. Jeg ved godt, at man kan bare købe æsker i sådan en grene, som er runde. Men jeg har bare let efter sådan en hatteæske her i hattekasse. Kald det til at starte med. Det hedder en hatteæske. Fordi de bare har sådan noget. Det minder mig om, at det er en eller anden Hollywood-stjerne, der nok ikke her på Fyn, men som har rejst rundt med sine ting og sager i sådan en eller en eller anden fin komtesse i gamle dage. Og den er virkelig gammel og sådan slidt her i bunden også, og lugter virkelig hengemt, men jeg synes, den er mega fed til at have stående. Og den købte jeg ude i noget, der hedder Loppeforum, som er sådan et sted, hvor der bliver samlet fede genbrugsting. Så den var også lidt dyr, jeg gav 200 kroner for den her. Men stadigvæk, det er bare noget, jeg har let efter. Og en gammel hatteæske er ikke lige noget, man normalt kommer across. Noget, som er sådan lidt random, men som man faktisk virkelig skal tage og udnytte og købe, når man ser i genbrugsbutikker. Nemlig de her potteskjuler. Eller ikke så meget potteskjuler, men mere underkopper til potteskjuler. Fordi de koster faktisk ret mange penge, hvis man skal købe dem i en blomsterbutik. Så koster det lidt 70 kroner for sådan et lille stykke fucking lær her. Så sidder jeg på det næste, som jeg vil vise jer, som er et slags persisk tæppe. Som jeg fandt i en genbrug. Det er lidt svært lige at vise det. Jeg synes bare, det var rigtig, rigtig flot. Det er nogle super fine farver, og jeg havde lidt lyst til at have noget, som ikke var et kalim-tæppe. Det her, det er sådan kalim-agtigt. Det er groft, og det er uld, og det sådan krasser lidt. Og så er der så det mere sådan fine, som er de her sådan persiske tæpper, kan man kalde det i hvert fald. Og jeg har meget kalim inspireret puder og tæpper og så videre, men jeg har faktisk ikke noget persisk. Så da jeg fandt det her i en eller anden genbrug, jeg tror det var i Ullerslev, til en 50'er eller sådan noget, så tænkte jeg, det skal jeg have med. Har jeg købt en lille tavle, som jeg også har vist jer på Instagram, og jeg ved ikke, om det er noget, der har hængt i en blomsterbutik et eller andet sted. Det kunne det godt have været, eller også så er det måske bare sådan et eller andet masseproduceret something. Men jeg synes i hvert fald, at den var sød, og jeg har fået købt mig noget kridt, og så tror jeg, jeg vil hænge den op. Enten ude i min gang eller ude i mit køkken. Jeg har også købt det her billede her. Jeg kender ikke ham kunstneren her. Jeg er ikke sikker på andet end at måske det er Gaugini. Jeg ved ikke om det er sådan man siger det. Min mor vidste i hvert fald hvem han var og kendte godt til hans malerier. Og jeg gjorde ikke, fordi jeg ved meget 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 lidt om kunst. Jeg vidste en del af en, sådan en maleriserie han har lavet, som er piger på Haiti, mener jeg det hed, eller kvinder fra Haiti eller sådan noget. Så det er nogle haitianske
kvinder. Jeg synes, farverne er virkelig, virkelig flotte, og jeg elsker selv, når jeg maler, at blande helt vildt skarp pink og sådan en turkisblå. Og det er sådan, det er en af mine yndlingskombinationer inden for farver på billeder, så det var bare helt perfekt, at jeg lige fandt det. Og så er det er en helt ny plakat i en helt ny ramme. Og så er der vist ikke flere interiørting, så er der bare lidt tøj tilbage. Mit bedste køb tøjmæssigt, tror jeg må være den her gamle denimjakke, som jeg fandt i en genbrug lige her ved siden af mig herude på Albanigade i Odense. Som jeg er super, super, super glad for. Den er flot mærke, der hedder Replay, som jeg ikke lige kender. Men den havde bare den perfekte forvaskede denimfarve og det perfekte sådan oversize fit, hvor den er for stor og sådan lidt boyfriend, men ikke på en alt for 80-agtig måde. Jeg synes, den er sådan lige tilpas. Der findes rigtig mange af de her denimjakker out there, så det er altså bare med at gå ud og kigge efter dem. Og noget andet, som jeg har fundet her for nylig, det er den her smækkjole i fløjl. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se den, når den er så langt væk fra kameraet. Men den er super, super fin, og den er sådan et halvlangt, går til knæene i stedet for at være de nye, som bliver lavet smækkjoler tit lige i øjeblikket, synes jeg, de er sådan lårkorte. Og jeg kan egentlig meget godt lide, at det lige går lidt ned til knæene, og der så er lidt strut i det. I øvrigt, undskyld, hvis jeg i den her video har siddet og kigget lige ved siden af kameraet. Men det er når man har flipskærm, og så kommer jeg til nogle gange at kigge over derpå for at se, om det er skarpt. Og det er virkelig ked af, fordi det virker, som om jeg ikke er nærværende, så selvom jeg, hvad fanden skulle ellers være. Så det vil bare lige sige, det er jeg ked af, hvis jeg har gjort det i den her video. Så fandt jeg en plisseret nederdel, og jeg fik at vide, at en meget modekyndig åbenbart ekspedient, en eller noget dame på 70, i genbrugen, at hun lige havde læst i Alt for damerne, at plisseret nederdel blev ind igen. Så jeg var bare med på moden, og den er lidt for stor heroppe i taljen, så jeg skal lige have syet den lidt ind. Men den har bare den flotteste pink farve, og så med de her hvide og lilla blomster på, og sådan, jeg synes egentlig, den er lidt minder lidt om noget, som sådan Ganni kunne have lavet i øjeblikket. Jeg fandt den her kjole her i en genbrugsbutik for, ja, i starten af august. Og jeg overvejede faktisk, at det skulle være min kjole til guldtuben et øjeblik, fordi den netop er totalt 70'er-agtig og ja, bare egentlig præcis, hvad jeg godt kunne tænke mig. Men jeg har fået den virkelig, virkelig flot anden kjole, så det bliver ikke den her. Men det er en guldlang, satin-agtig, super billigt stofkjole, som sådan skinner på den der rigtig satin-agtige måde. Men den sidder bare så fucking flot, når den kommer på. Jeg tror, det er den kjole, jeg har købt i en genbrugsbutik, som har passet mig allerbedst. Altså, det virkede, som om den var skræddersyet til mig. That concludes it, tror jeg. Jeg elsker stadig at shoppe på, og jeg elsker stadig at shoppe ASOS og shoppe nyt. Men jeg er virkelig blevet sådan endnu mere glad, end jeg var førhen. Jeg er virkelig blevet endnu mere glad her på det seneste for at købe genbrugsting. Jeg kan gøre det med lidt god samvittighed på en eller anden måde, fordi jeg er sådan en ret consumer-agtig type, der virkelig godt kan lide at købe ting og finde nye spændende ting. Og hvis jeg så mainly køber ting, der allerede er produceret, så synes jeg ligesom, at jeg kan tillade mig det lidt bedre. Hvis der er en genbrugsbutik, du aldrig har tur at gå ind i, fordi det så lidt mærkeligt og beskidt og nusset ud derinde, så fear not. Gå derind, tjek ud, hvad der er, fordi nogle gange finder man de fedeste ting på de mest mærkværdige steder. Følg med her på kanalen, og have det rigtig dejligt, indtil vi ses igen. Hej hej!